Como é, Binho? Stop there. Leg rifle. Jeg hørte jeres besked over radioen. Var noget med, I havde noget mad? Tag den med på depotet. Giv den noget mad. Så finder jeg en seng. Tak. Jeg kommer med mig. Hvad er det? Er det kun jer to, eller er I flere? Nej, det er bare os to. Du ved, Allan derovre, han er AB-negativ. Og jeg tror nok bare, jeg har været heldig stadig værre. Jeg er ked af alle formaliteterne, men jeg ved, hvor vigtigt det er med sikkerhed. Så præcis den bar. Hello! Hello! Ah!